Fri Lolland ønsker at bestemme i Lolland Kommune, så I kan jo ikke være en lukket gruppe. Der er nogle andre, der har nogle spørgsmål. Ja, jeg har et spørgsmål. Fordi der er mange, der ikke synes godt om jeres Vandholm Hotel på Facebook. Ja. Så har de jo inde og slette sig igen. Og jeg har venner, man kan se det i billeder, hvem er ens venner, der liker Facebook. Og der kan jeg se mange af dem, selv efter de har slettet sig. Hvorfor kan de ikke slette sig? Det må du spørge Facebook om, det er ikke forstand. Det er korrekt, det er en bug i Facebook. Det er Facebook, der sørger for det. Vi har ikke nogen, vi kan ikke gøre noget ved det. Det er Facebook. Jeg selv administrerer på rigtig mange sider. Er der andre spørgsmål? Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig, bare ja jeg eller nej. synes, du bliver ved med at svare. Jeg vil rigtig gerne have et spørgsmål. Jeg har ikke lyst til at snakke med dig, men vi kan også... Nej, det skal du stille spørgsmål. Hvis ikke der er nogen andre, så vil jeg bare sige, at jeg er en fri person, og jeg ved alle sammen det bedste, og jeg er en kærlig person. Og hvis jeg kan hjælpe jer med det, så vil jeg gerne det, men jeg forstår ikke, hvor vi har så travlt med at stoppe noget, som jeg frivilligt har valgt mig ind i, og som ikke på noget tidspunkt er tvunget til mig til at gøre noget som helst, eller har gjort noget ondt med andre mennesker. Jeg forstår ikke, hvorfor I står her og demonstrerer mod noget, som jeg elsker. Jeg vil aldrig demonstrere mod noget, I elsker, så det skal I Nej, men du vil heller ikke besvare spørgsmål. Jeg har lyst til at leve jeres liv, som jeg har lyst til. Så det er den holdning, jeg har, og så vil vi ved med at have. Og I er velkommen til at stå her, hvis det er vigtigt for jer. Så jeg er glad for, at solen skinner i dag, og I kan få en god dag. Ja, hvor er han også. Tak for i dag. Vil du stadigvæk påstå, at I er en lukket gruppe? Jeres politiske parti er en lukket gruppe? Han er helt lukket. Der er slet ikke noget, der trænger ind. Han svarer i øst, når man spørger i vest. Altså. Jeg tror, mit spørgsmål er